jo blandt andet til Indien. Samtidig så sker der det, at nogle af de virksomheder, som er der mest gavn af globalisering, også vil producere herhjemme, for at være sikker på, at de er helt fremme. Jeg besøgte en virksomhed i Frederikshavn, som er, jeg tror, de har omkring 70% af verdensmarkedet for koncertlys. Det har de, fordi de er helt fremme i skolen. Den nyeste teknologi, de største nyskabelser inden for det marked, de mangler ufaglært arbejdskraft. Fordi for at være så langt fremme, så har de hverken tid eller risikovillighed til at sende tingene til Kina, for at få det produceret der eller kopieret der, så producerer de herhjemme. Og det vil sige, at for dem betyder globaliseringen og det globale marked, at de får brug for stadig mere ufaglært arbejdskraft i Danmark til at montere de her forskellige ting, som de sælger. Og det er noget af det modsætningsfyldte. Det, som så ikke er modsætningsfyldt, det er, at de medarbejdere, som de rekrutterer, de skal kunne samarbejde, de skal kunne respektere og arbejde i et samspil med andre fagligheder. Det er måske noget af det, der bliver mest centralt i forhold til globalisering. Det bliver, at vi som danskere er klædt på til at begå os i en ny arbejdsdeling og et globalt arbejdsmarked. Og derfor så er sprog herunder også, at vi bruger de modersmål, som der er i Danmark, til en egentlig ressource, sørge for, at de er opgraderet, så vi ved, at der er danskere, der kan tale sprog fra hele kloden, at det er med til at være en ressource, og at vi sørger for, at uddannelsesniveauet er i orden. Både fagligt, men især også i forhold til evnen til at samarbejde med andre, for at kunne finde de danske nicher i en ny global arbejdsdeling. Og det forudsætter jo, at vi er klar til at tage ud, men det forudsætter også, at vi er klar til at modtage dem, der kommer her. Lukkethed har altid været en tabersag, og især for små samfund. Det er vigtigt, at man har et højt uddannelsesniveau, og man virkelig satser på forskning. Og det er vigtigt, at man tager medansvar. Det sidste handler blandt andet ikke bare for sin egen lille navn, men for den store verden. Det handler blandt andet om at investere i de grønne teknologier, som skal sikre os fremtidens job. Vi belaster kloden helt urimeligt, og vi ved det. Vi er nødt til at investere massivt i vedvarende energi, i lavere energiforbrug, i alle de grønne teknologier. Det gør verden rundt omkring os. Så hvis vi står godt der, så er vi nødt til at få tempoet meget op. Lad mig komme med et par eksempler. Uddannelsessystemet er i dag ved at blive kvalt i et havbureaukrati. Det er ødelæggende for kreativiteten. Det øsker en masse tid væk hos lærerne, som ellers kan bruge den på undervisning og på forskning. Og det gør, at det simpelthen er mindre interessant. Så vi skal have reglerne ud, og i stedet for have stikprøvekontrol. Hvad så? Hvis det ikke gangrænder. Vi går videre til Mette Vestager og Margrethe Vestager. Jamen, jeg køber det gerne, hvis det er sådan en omsættelig tidskvote. Det kunne det godt blive behov for herovre. Fordi der er ret meget at sige om, hvad der skal sættes i værk i forhold til globalisering. Og det er jo fint, det som Bertel Haarder omtaler i forhold til de ting, som vi har lavet for globaliseringsmidlerne. Det er sådan set, det er der mange ting i, som vi synes er okay. Der er bare det ved det, at noget af det skal virke i en anden skala, end det, som var udgangspunktet. Det gælder blandt andet i forhold til uddannelse. Fordi det er en rigtig god idé, at man som studerende kan tage ud og læse i et stykke tid. Det er bare ærgerligt, hvis det går ud over uddannelsen for de studerende, der ikke er ude at læse i det samme stykke tid. Og derfor så er der en finansieringsting i den måde, universiteterne fungerer på. Når vi gerne vil opfordre flere til at tage afsted, så skal det samtidig være i orden for dem, der bliver herhjemme. Og derfor så er der et spørgsmål om finansiering i øjeblikket. Det andet er, at vi bliver nødt til at holde fast i, at fri forskning sådan set er en af de kreative motorer i dansk økonomi. Fordi det er der kan ske noget uventet. Det er der, vi kan få nogle oplevelser og nogle opdagelser, som vi ellers ikke ville have fået. Især hvis det kan sættes i gang i en international sammenhæng. Så er der hele det sproglige felt, det at sørge for, at danskere taler mange sprog. Selvfølgelig først og fremmest, at vi ikke bare bliver gode til engelsk, men at vi bliver rigtig gode til engelsk, og at der derudover er en sproglig mangfoldighed. Det gælder både i forhold til europæiske sprog, det gælder også i forhold til kinesisk, indisk, pakistansk, alle de sprog, som nogle af vores indvandrere er kommet med, og som vi kunne opgradere til en ressource, hvis vi havde højt kvalificeret modersmålsundervisning. Så handler det også om den åbenhed over for andre landes kvalificerede medarbejdere,
at dels at vores ambassader fungerer som arbejdsformidlinger, der hvor de nogle gange er, men også at vi byder familier velkommen. Det er altså sin sag at flytte til et koldt, sådan, lidt mørkt land, må man nok sige, sådan selv den mest positive dansker, og flytte hertil med hele familien, hvis man ikke oplever, at også ægtefællen kan få arbejde, og børnene kan komme i en god skole. Og sidst men ikke mindst, i forhold til globalisering, så skal der satses på, at vi styrker demokratiet. Og derfor skal vi have reformtraktaten for EU vedtaget så hurtigt som overhovedet muligt, og styrke den type af demokrati, som kan balancere markedskræfterne. Jeg vil godt lægge mig i direkte forlængelse af Christines svar. Vi kan også bruge nogle af de erfaringer, man har andre steder, fordi i Norge, der har man et forbud mod brugerbetaling. Der har man simpelthen lovmæssigt fastslået gratisprincippet, så var det i hvert fald sidst jeg kiggede. Så der er andre, der har haft de samme overvejelser, sikkert fordi de har oplevet den samme glidning, som vi refererer til, der sker her. Og derfor synes jeg, at vi skal undersøge, hvad er det, hvordan kan man præcisere det, fordi der er de hensyn, som Christine hun nævnte før. Og det, der er finessen ved at sørge for, at der sidder studerende i bestyrelsen, det er, at der er indflydelse at få. At man har en stemme. At man kan sige ja eller nej til budgettet. At man kan sige ja eller nej til investeringer. At der er noget, som er dyb alvor i forhold til, hvad de studerende mener, at tingene skal være på. Og derfor det at holde fast i, at det sådan set er fuld god indflydelse, man har til steder, det er det første i forhold til at sikre indflydelsen. Det andet, det er måden, vi uddanner på. At vi sørger for, at lærere og ledelser skriver sig ind i en demokratisk tradition, hvor man faktisk har en åbenhed på hold og i klasser om, hvordan ting skal tilrettelægges, hvilke temaer der skal tages op, og hvordan undervisningen foregår. Fordi det er også demokrati i helt konkret hverdag. Tak. Lille Sjæle. Som vi har lige nu. Men jeg kan høre, hvad der bliver sagt. Jeg kan høre, at det er for udgivelse. Den står for jer. Det er Danmark. Der er ingen, der overhovedet når os til sokkerholderne, når det gælder penge til uddannelse. Så helt tosset er det jo ikke. Og nu kommer der endnu flere penge i kraft af globaliseringspulje. Så nu ryger den røde søjle altså endnu højere op. Ja, så er det Peter Skov. Ja. Så er det Anne-Grethe Holmsgaard. Så er det Margrethe. Det ene det er taxameters størrelse. Det er antallet af studerende inden for hver taxametergruppe, og det er friheden til at lede og fordele de midler, man har til rådighed. Og der er jo altså rigtig mange områder, hvor VKO har undervurderet det radikale venstre. Og et af de mindre flatterende områder, det var, at de troede, der var mere at komme efter, da de overtog magten i 2001. Det var der ikke. Jeg havde været der. Og dermed nok sagt det enkle, at det radikale venstre har foreslået, at vi i stedet for at blive ved med den her taxameternedsættelse, begynder at genopbygge taxameter. Fordi der er en diskussion om taxameterstørrelse. Det andet, det er antallet af studerende. Fordi når vi får det sprogproblem, så er det fordi, der er for få studerende. Det er ikke sikkert, at taxameter er for lille, der er for få studerende. Og så må Handelshøjskolen jo træffe en beslutning. Men det falder jo tilbage på os, hvis vi har lavet et uddannelsessystem, som lukker for interessen for sprog. Og det glæder jeg mig til, at vi kommer tilbage til at se på. Og det sidste, det er friheden til at lede. Fordi de puljer, som Bertel så ved en åbenbaring har afskaffet undervisningsministeriet, de har ellers floreret rigtig meget. Og hvis de stadigvæk er hverdag i videnskabsministeriet, kunne vi så ikke koordinere på en eller anden måde? Det er en slags den samme regering. Og det der med vidensudveksling, det er en ting, der er rigtig godt med globalisering af videnssamfund og sådan noget. Og det er en super god idé, fordi problemet med puljer, det er, at puljer kommer til at bestemme. Og det vil sige, at de indskrænker det rum, som ledelsen har til at føre en fornuftig, ordentlig politik. Og derfor, hvis vi kan blive fri for puljerne og fri for det bureaukrati, der følger med, så kan vi måske også få en ordentlig politisk diskussion om resultatkontrakterne. Så det ikke bare bliver et indirekte ministeriestyre via resultatkontrakten, men at vi får i Folketingssalen diskussioner af, hvad er det resultatkontrakterne skal indeholde, så de sætter en ramme og giver frihed til ledelsen rundt omkring. Det glæder mig, at du vil have resultatkontrakter. Så er det Helle Sjæle, Det Konservative Folkeparti. Vi har investeret i vores uddannelse. Jeg har den fornøjelse af at sidde i kontorfællesskab med Mogens Lykketoft, og han var jo finansminister i den periode, og han har sådan vist mig lidt i ørene, sådan, hvad med at lukke for mig, fordi det er fordi,
det kommer vi nok til at gøre en gang til. Så det synes jeg, det skal siges her. Det, der så bare er sket efterfølgende, det er jo, at det er blevet større, kan man sige, den der sådan automatiske besparelse, som regeringen er kommet med. Og noget af det, som vi synes, der er rigtig trist, det er, at regeringen i virkeligheden, da vi kom til i 2001, lancerede, hvad jeg synes, det var rigtig spændende, sagde, at nu skulle vi til at have forskningens finanslov. Men det betyder altså, og det blev jo lanceret hvert år, 2001, 2002, 2003, 2004, 2005, 2006. I alle de her år, der betød forskningens finanslov, at Barcelona-målsætningen for at nå bare den her 1% på investering, den der er faldt. Så er det rigtigt, at nu er der afsat penge fremover. Der kommer en saltvandsindsprøjtning til universiteterne af forskning. Men det skyldes altså velfærdsreformen og globaliseringspuljen, som der er en bred aftale om. Det skyldes ikke, at regeringen har prioriteret det her område. De har haft 6 år til det, hvor de ikke har gjort det. Så kan jeg godt tænke mig at sige i forhold til den der diskussion omkring puljer. Vi er altså nødt til at komme af med det. Og der kom et meget godt eksempel fra undervisningsministeren her. Det der med at lave en pulje, hvor man siger, at man sparer noget for det, som bliver givet tilbage. I forhold til ungdomsuddannelserne, der er nemlig rigtigt, at regeringen har sagt, at det er rigtigt, at handelsgymnasierne er underfinansieret i forhold til de andre gymnasiale uddannelser. De har regnet ud, at de er underfinansieret med mindst 5.000 kroner per elev. Så har man så fundet ud af, spørg mig ikke hvorfor, at de skal ikke have de 5.000 kroner, de er underfinansieret, de skal have 2.400 kroner. Aner ikke, hvorfor man er nået frem til det. Det er så det, man er nået frem til. Men af de 2.400 kroner, der indgår der faktisk en pulje, fordi regeringen lavede faktisk en aftale, den var vi så ikke med, det var de radikale med til, omkring kan man sige, kvalitetsløft af handelskronerne på et tidspunkt, hvor man nemlig også sparede nogle penge i den her kvalitetspulje. Og den her kvalitetspulje er ikke rigtig blevet brugt, og den indgår pludselig også i den investering. Så er en masse gamle penge, der bliver overført, hvis vi laver det her puljefinansiering. Det skal vi væk fra. Vi skal have klarhed over, at det bliver der reelle nye investeringer i forskning og uddannelse. Ja, tak for forholdsvis klare svar. Jeg har et andet spørgsmål, det handler om de nye udviklingskontrakter. Det er jo sådan, at vi nu er på vej ind i 3. generation af udviklingskontrakter, som markerer endnu et skridt i detaljestyringen af de videregående uddannelser. Det seneste udspil fra Videnskabsministeriet indeholder 16 såkaldte målepunkter, man skal leve op til. Og repræsentanter fra universiteterne og bestyrelserne har åbent sagt, at det tager man sådan lidt med venstre hånd, fordi i realiteten styrer vi efter vores egen strategi, det andet det er så bare noget, vi skal forholde os til. Men ikke desto mindre er det et problem, hvor også garvede erhvervsfolk, som sidder i bestyrelsen på de videregående uddannelser, undrer sig over, at man i den grad går ind helt ned i detaljen og styrer herunder, hvilke eksamener man må udnytte på de videregående uddannelser. Og vi har lige hørt i dag, jeg næsten over en kan rose betydningen af elevdemokrati, men altså samtidig strammer man detaljstyringen. Så mit spørgsmål er, hvad er jeres syn på den tiltagende detaljstyring i lyset af traditionen med universitetets selvstyre, og det er en udvikling, I ønsker skal fortsætte? Og det er først Enhedslisten. Men altså for os er det jo afgørende, at universiteterne er selvstyrende, og med VKO-bureauet er den udvikling jo gået i den forkerte retning. De puljer, der bliver talt om, er et rigtig, rigtig godt eksempel. Fordi sidst jeg så en universitetskontrakt, så var det et tommetykt værk med parameter efter parameter efter parameter efter parameter efter parameter efter parameter efter og så videre. Så der må man sige, at mere der er 3-4 underpunkter. Så der er efter min mening virkelig noget at komme efter i forhold til at forenkle hele forholdet mellem universiteterne og staten. Og noget af den forenkling kunne ligge i, at vi i stedet for de her detaljerede kontrakter lavede mere rammeprægede kontrakter. Fordi selvfølgelig er der politisk ansvar for, at universiteterne også har en samfundsside i forhold til uddannelsesopgaver, i forhold til samfundsopgaver. Men på et sådan niveau, at der er den nødvendige frihed til at lede og til den studenterindflydelse, som vi netop har talt om. Og når vi taler om gruppeeksamener og de andre ting, så er det jo fordi, at det bliver til symboler på den styring, som finder sted, og på det ønske om kontrol, som der er. Og det er jo fuldstændig parodisk at høre, at nu har regeringen lavet om, så man godt kan gå til gruppeprøve, hvis bare man får en individuel vurdering. Det var jo sådan, det fandt sted de aller fleste steder, fordi man havde fundet hensigtsmæssige måder at give de studerende mulighed for at vise, hvad de kunne på. Og det er vel det, en eksamen skal være. Det skal være en mulighed for at vise, hvad man kan på, alt efter faget, og alt efter formen, og alt efter undervisningens tilrettelæggelse. Og derfor synes jeg egentlig bare, at regeringen skulle indrømme et gigantisk tilbagetog på det her område og sige, at det var en fejl. Vi opgav, vi havde misforstået det, vi havde faktisk styr på det. Vi tror godt, vi kan vise tillid. Og lad os komme videre.
Så er det ikke. For at hive et eksempel frem, så er den teknologi, SAS bruger til at bruge billetter, det er en matematisk ligning, der blev lavet for 150 år siden, hvor man dengang bare sagde, det kan vi ikke bruge til noget, det er totalt ubrugeligt. Nu er det kommet frem, jeg tror, at SAS tjener rimelig mange penge på det, som vi så kan bruge på at reparere dasfly. Jeg vil gerne høre jer, om det er noget, der bør ændres, at vi går væk fra, at det egentlig er umuligt at lave grundforskning frem for produktforskning. Det var et klart spørgsmål. Ja, en del af dem har I opgivet det. Nej, det har vi aftalt. Jamen, så er det jo ikke bare frie midler, man giver, og det er jo problemet, fordi så skal man hele tiden spise af sine frie midler, altså der, hvor man kan gå i dybden med noget, der måske også virker helt besynderligt billigere. Fordi man skal bruge tiden til at søge om penge. Men vi fandt et kompromis med radikale og socialdemokrater om den sag. Og det var så sidste bemærkning til Anne Holt. Svar. Sådan, Margrethe Vestager. Jamen, det holdt også hårdt. Ja, det lykkedes dog. Det er ikke fordi, I er nemme at forhandle med. Altså, min sag... Nej. Jeg var bare ved at give nogen en eftersidning, der var så langt som de timer, jeg havde tilbragt sammen med dig, men så synes jeg ikke, det var fair. Nå, men fred med det. Jeg har da nyt den tid. Okay. Noget af det interessante i den her diskussion, det er jo også samspillet mellem private forskningsmidler. Fordi det er jo ikke offentlig forskning alene, der er også private forskningsmidler, og dem skal vi have til at vokse. Fordi samlet set, så ligger modsætningerne jo på 3%. 1% offentlig finansiering, 2% privat. Og hvis universiteterne begynder at få det private lede, så drosser de private ned, og så behøver de ikke at gøre så meget. Og så får vi mindre grundforskning, og vi får også mindre samlet forskning. Og derfor skal der være mere plads til grundforskning. Så er det Henrik. Og egentlig så har kan jeg huske, at jeg sad til møde forleden dag, og ville minde om, hvornår bliver vi anerkendt som voksne mennesker, der egentlig selv kan vurdere, om vi kan arbejde, eller om vi kan studere. Fordi vi har skrevet os ind på universitet frivilligt, vi kunne også bare arbejde. Så vi egentlig høre de forskellige partier, hvad jeres holdning er til SU-loftet. Okay, det er Jamen, det er jo rigtigt, at man selv må vurdere, hvordan man vil bruge sin tid. Jeg synes så bare ikke, at man skal have SU, hvis man fuldt kan forsørge sig selv. Og det er en grundholdning, vi har. Vi går ikke ind for borgerløn. Og vi synes ikke, at fordi man er indskrevet på et universitet, så skal man modtage SU, uanset om man kan forsørge sig selv eller ej. Og derfor synes jeg, at der er en okay balance mellem det stipendie, som staten giver, at man kan tjene, hvad der svarer nogenlunde til et studenterjob på 15-20 timer. Det kan godt være, at grænsen skal være højere, men hvad der svarer til et studenterjob, fordi det er en fornuftig ting at supplere sine studier med erfaringer andre steder fra. Og så man tager et lån, fordi alle ved, at studerende jo investerer i sig selv, fordi har man en uddannelse, så kommer man også til at tjene mere, end hvis man ingen uddannelse har. Og det synes vi ligger meget godt, fordi det er en grundværdi, at kan man forsørge sig selv, så behøver man jo ikke at modtage SU. Til gengæld er SU rigtig godt for dem, der gerne vil supplere med et studenterjob. Det er en strategi at gøre det, fordi vi skal have mange gennem universiteterne, og de skal alle sammen have en god uddannelse. Så er der masser af muligheder for, at man, hvis man er super dygtig, kan gøre alt muligt andet. Man kan tage til udlandet, man kan også hoppe over, hvis man har penge til det, på en åben uddannelse sideløbende med. Der er masser af muligheder for det, så lad os nu ikke undergrave de taxameter, som i forvejen er blevet udrullet. Det vil da være for dumt. Margrethe Vestager. Jeg er ikke helt klar over, hvad vi taler om her. Altså, vi taler om folk, der tager en overbygningsuddannelse i deres fritid samtidig med deres fuldtidsarbejde, eller om vi taler om almindelige fuldtidsuddannelser for almindelige studerende. Det jeg mener, det er det sidste, det handler om. Yes. Og jeg synes, det er fint, at man kan tilrettelægge studier sådan, at nogen, der har særlige interesser, måske er interesseret i et fast track i forhold til forskningsvejen, at de kan det. Forudsætningen er jo bare, at det er finansieret. Fordi ellers har det konsekvenser. Hvis man løfter nogen op på andres bekostning, så er risikoen jo, at de falder længere ned i forhold til timer, i forhold til mulighed for sparring, i forhold til osv. Og derfor så er der ikke noget problem, at vores uddannelsessystem kan en masse,